Regeringen har i deres 2020-plan lagt op til en velstand i Danmark på 60 milliarder frem til 2020. Jeg har stille og roligt gået rundt i min udkant her i sommerferien og tænkt på, hvad nu, hvis vi kun blev 55 milliarder rigere, men fik det bedre? Hvad vælger vi så? Og der er vores udgangspunkt, at vi først og fremmest må ind med en massiv sundhedsindsats. Vi skal ind med en massiv social indsats, så vi sikrer bedre livskvalitet, og samtidig en økonomisk ansvarlig politik, så vi også sikrer vækst i det danske samfund. Men det er ikke vækst for vækstens skyld, for vi prioriterer faktisk, at vi skal have det bedre. Det er ikke et mål i sig selv, at vi skal have mere. Man har flyttet socialpolitikken over til beskæftigelsesministeren. Ud fra devisen om, at bare du får et job, så er alle problemer løst. Men så enkelt er virkeligheden ikke. Mange mennesker er simpelthen for syge til at arbejde, og de bliver mere syge, når de bliver presset ud på arbejdsmarkedet. De mennesker skal vi tage hånd om, og derfor skal vi indføre en fattigdomsgrænse i Danmark, så vi motiverer folk og rejser folk op, i stedet for at straffe dem og sulte dem. Kristendemokraterne vil stoppe den stærkt stigende fattigdom ved at indføre en fattigdomsgrænse. Den vil betyde, at en familie på offentlig hjælp med for eksempel 2 børn skal have mindst 23.000 kroner at leve for om måneden. I dag lever 13% af Hvad sker der? Jeg føder. Jeg tror, der er noget helt galt. Der, hvor jeg kommer fra, der er der borgere, der har næsten 100 km til en skadestue eller en fødeafdeling. For Kristendemokraterne så er det en central opgave at sikre tillid og decentralisering. Det bliver en af Kristendemokraternes betingelser for at pege på Lars Løkke Rasmussen som statsminister, at alle danskere som udgangspunkt højst får 30 minutters kørsel til skadestue og fødeafdeling. Hvis nu du skulle vælge mellem pengene eller livet, hvad vil du så vælge? Kristendemokraterne vælger livet, og hvis du er enig med os i det, så stem på Kristendemokraterne.